Der er masser af gode rødder i den danske grøntsagsfamilie, og den juice, vi skal lave nu, den hedder Back to the Roots, og der er jo sæson for rodfrugter, så vi skal altså i gang med både pastinakker og persillerødder og gulerødder, og den pifter vi så op med lidt lime, som har den her meget friske og bitre smag. Lige den opskrift her, der vil jeg anbefale at skralde limen, i og med, at vi skal have en hel lime i, så den vil simpelthen komme til at smage for bittert, hvis vi kan op den i med skrald. Så den skralder vi lige. Så tænder vi for maskineriet her. Kører gulerod igennem. Vi kan komme lidt pastinak dernede. Og lime kommer vi også dernede, som den er. Og den er altså fantastisk fyldt med gode mineraler. Det er især mineraler, vi finder i rodfrugter. Og lad os sige, alt der kommer op fra jorden af, det er mineraler. Og alt, hvad der hænger på træerne og buske og sådan noget, det er vitaminer. Så det her, det er masser af mineral, og så tilsætter vi også to økologiske æbler. Så en super lækker juice, som synes jeg har en perfekt kombination af det sure og det søde. Men hele konceptet med juicen handler jo netop om at drikke sine grøntsager, så vi ønsker egentlig ikke at putte for meget frugt herned. Og grunden til, at vi ikke ønsker at putte for meget frugt i vores juice, det er, fordi det påvirker vores blodsukker. Vi ønsker så stabilt blodsukker som overhovedet muligt. Så det er grøntsagerne, vi skal gå efter. Sådan der. Fodrer vi maskineriet her. Så står den bare og spiser det stille og roligt. Og igen, vi behøves ikke at skralde rodfrugter. Det kommer vi bare i med skrald. Langt hovedparten af næringsstofferne sidder faktisk lige under skralden. Så vask tingene grundigt, men man behøves ikke at skralde tingene. Sådan der. Skulle vi lige komme en gulerod mere hernede. Og igen, så kommer vi lidt olie i juicen her, for vi bedre kan optage de fedtopløselige vitaminer. Dem har vi en del af i den juice her. Og det er også med til at stabilisere vores blodsukker. Sådan der. Så giver vi lige den lille shaker her. Og så har vi en meget, meget lækker juice. Back to the roots.